Vi stiller nu om til træningslejren for Team Elite Pro X, Danmarks bud på vinderholdet til de kommende olympiske lege. Det er jo mig, der har startet Team Elite Pro X. Det er mig, der lægger navn til, og derfor så træner vi. Vi træner lidt mere. Vi træner morgen, vi træner middag, vi træner aften, og vi skal vinde. Ja, altså min familie de er ret stolte af mig. Jeg er den første, der blev topatlet inden for hulahopning. Min far han gik også til hulahopning, men han var ikke så god. Jamen, jeg er jo den nyeste på holdet. Jeg er sulten, men får rigtig god mad. Ja, ham den høje, han er lidt doven. Han spiser hele tiden. Men det er slut nu. Det er slut. De får grød. De får grød i morgen, de får grød i middag, de får grød aften. Jeg er dobbelt så hurtig som de andre. Men jeg har fået dem her. State of the art. Arvede dem efter Master Fatman. Og han har brugt dem meget. Og se, hvor tynd han blev.